Jeg tænker, hvis vi laver sådan, hvor du har to personer, det er dig mod dig, agtigt. Okay. Sådan er det. Ja. Ligesom save me from myself, agtigt. Åh, ja. Så skal vi også lige lave et film, Elis. Altså, vi skal filme en, der kun hvor du synger. Bare lige sådan to gange, måske kun sådan det der, hvor du synger fra. Så måske det kan gøre, mens du går. Ja. Og det skal vi lave, og så skal vi filme sådan en b-roll, hvor du bare ligesom, uden at du synger, så du går bare rundt og sådan. Så der skal vi ligesom lidt close. Tænker du sådan, faktisk, hvilken del af videoen, som tænker du? Jeg synes faktisk, det der med vand var nice og skov. Men, men jeg kom til at tænke på, at det faktisk var koldt til at komme ind i vandet lige nu. Jeg synes, du skal eller hvad? Jeg synes, du skal gøre det. Det kunne være sindssygt. Jeg kan godt lide den måde, jeg lavede det på. Jeg så det bare lige tilfældigt i går. Ja. Og så tænker jeg, det kunne faktisk være sindssygt nice. Vi starter fra Oh Lord, save me from myself. Oh Lord,